Hej, jeg hedder Christian. Jeg kommer fra Hjortshøj Stationsbys Vandværk. Jeg vil kort fortælle omkring den planlagt vandmålerudskiftning, vi gør i efteråret 2026. Vandmåleren, I har siddende i dag, er den her traditionelle vandmåler. Den udskifter vi til en fjernaflæst Kamstrup-måler, som kommer fra Skanderborg. Udskiftningen af måleren kommer til at ske i hverdagene fra august 2026 til november 2026. Det kan både foregå i hverdagene, det kan ske om aftenen, det kan også ske i weekenderne, og det gør vi for at ramme alle forbrugerne i vores forsyningsområde. For at gøre udskiftningen af din vandmåler så nemt som muligt, så vil vi gerne, at du allerede nu begynder at finde din vandmåler. Din vandmåler kan sidde enten i en målerbrønd ude i din have, den kan sidde i et teknikskab eller et bryggers. Ude i målerbrønden må du gerne kontrollere, at låget kan tages af. Sørg for, at der er klippet nogenlunde fri omkring brønden. Inde i teknikskabet må du gerne sikre dig, at der er nogenlunde frit til måleren. Når du nu er ude ved måleren, så må du gerne kontrollere, at afspændingsventilen både før og efter måleren, den kan lukkes og åbnes. Måleren har udover selvfølgelig, at den er fjernaflæst, så I ikke selv skal aflæse jeres måler længere, så har den indbygget lækagesøgning, så den kan spore skjulte rørbrud i jeres installationer. Samtidig med, så i starten af 2027, der kommer der et sms-modul, og der kommer også en forbrugerapp til. SMS-modul gør, at vi kan sende beskeder direkte til jer forbrugere, hvis der skulle være en teknisk besigtigelse af måleren. Vi kan sende en fælles besked ud i forhold til en beredskabsmeddelelse for eksempel, og forbrugerappen gør, at I som forbruger kan se jeres daglige vandforbrug på en app på jeres telefon. Men det bliver formentlig omkring første kvartal 2027. Udskiftningen af måleren sker i samarbejde med Klag VVS. Klag VVS kører i meget synlige biler med logoer på. De kan kontaktes, hvis I har spørgsmål til selve udskiftningen eller til selve koordineringen af det, direkte på en mail og telefonnummer. Hvis I har spørgsmål til vandværket omkring selve måleren eller målerprojektet, så kan I skrive eller ringe direkte til vandværket, og kontaktoplysninger findes blandt andet på vores hjemmeside hjortshøjvand.dk eller på vores telefonnummer. Er du i tvivl, om du får vand fra Hjortshøj Stationsbys Vandværk, så kan du kontrollere din sidste vandregning, om den står, at den kommer fra Hjortshøj Stationsbys Vandværk. Ellers så kan du gå ind på vores hjemmeside hjortshøjvand.dk, og så kan du se på vores forsyningsområde, om netop din adresse den er i det område. Ellers så vil jeg gerne have lov til at sige tak for nu, og tak for hjælpen, og så glæder vi os til at give en mere moderne og fremtidssikker vandmåler i Hjortshøj Stationsbys Vandværk. Hej.